Som I kan se, så har jeg så fået sat tusindvis af æggebakker op. Og som I kan høre, så er der ikke gjort en skid forskel. Men jeg arbejder stadig på sagen. Så jeg modtager så den her besked på Facebook af en fan, som spørger: "Hey Jens, kan du ikke lave en video om screamer-videoer?" Jeg skal gøre hvad? Lave en hel video om de der små skræmme-videoer, som kun har taget 4 minutter om at lave? Har du set det mesterværk, jeg har lavet om heste? Ja, så god er jeg. Ej, min ven, det tror jeg nok lige min tid er lidt for værdifuld til. Så hvis I lige vil have undskyldt øjeblik, jeg skal lige smutte ud på nettet for at se, hvad den her video så i stedet for skal handle om. Øjeblik. Okay, lad os så lige prøve at se, hvad internettet kan byde på. Hej, jeg er Lækre Erik, og jeg tænker mig i dag at vise dig, hvordan du scorer de lækreste damer. Allerførst er der en ting, du skal huske, og det er en meget vigtig regel. Og den regel er... Måske jeg skulle lave den video. God dag, mit navn er Jens, og det der er Jenses Forum. Så er man da fandme heller ikke mere nobel. Mange af os mennesker bruger hjemmesiden YouTube til blandt andet at blive underholdt, når livet engang imellem er knap så nice. Det er på YouTube, vi finder alle de søde kattevideoer, livsændrende tutorials og de diverse uforglemmelige nutshots. Ja, bare hold ud der, fisken. Men en gang imellem kan man risikere at støde på noget, som kan gøre en usikker på de senere videoer. Hvor du plejede at se en video sådan her. Og nu ser jeg en video sådan her. Jeg snakker naturligvis om screamer-videoer. Hvis I ud for overskriften ikke har regnet den ud endnu. Ja, skræmmende ting. Men Jens, lige først, som du ikke ved så meget om det der internet. Hvad er en screamer-video? En screamer-video er en video, som der er ude på at få dig til nærmest at hoppe ud af stolen. Og det ikke er imponering, det er af skræk. Det kan for eksempel være en video, som går sådan stille og roligt i starten. Måske ser man sådan en illusionsvideo. Hvad ser du her? En bjørn eller Johnny Depp? Og så pludselig, wham, så kommer der et skræmmende billede. Og du falder ud af stolen, og du brækker et benet, og internettet blev knap så nice at være på. Det er ikke så fedt. Jens, vi er ligeglade med facts. Vi vil bare gerne høre, hvad du synes. Okay, her er hvad jeg synes. Screamer-videoer bliver lavet af dem, som der ikke er kreative nok til at finde på en bedre idé selv. Det er like-hunters, som der ikke gider bruge deres tid på at lave en ordentlig video, men som stadig gerne vil have en masse reaktioner. Og det er heller ikke særlig svært at få folk til at klikke på videoen, fordi at man giver den bare en fristende overskrift. Hey, Scarlett Johansson har lige udgivet den her nøgen-video. Har hun det? Det lyder da godt nok spændende. Blablabla. Din gløjter. Men videoen bliver nok taget ned på grund af upassende overskrift til indholdet. Det spørg YouTube, jeg ved ikke hvad. I'm Batman. Blablabla. Jeg elsker også at se de der reactions-videoer af folk, som der ser en screamer-video. Venner, der snyder hinanden, og uvenner, der skabes. Men det sker nogle gange, at personen bliver så bange, at han nærmest kaster sig selv bagud. Og det er så her, jeg tænker, hvad nu hvis personen knalder sit hoved ind i noget som et bord eller reol eller andet? Kan han så sagsøge ham, som der lavede videoen? Nej, Jens, fordi personen jo selv valgte at klikke på videoen, uden at vide helt præcis, hvad det er, han er gået med til. Det vil jo være det samme, som hvis jeg går ind i en butik, og en medarbejder står og siger: "Ja, det bliver lige 100 kroner. Hvad? Hvorfor? Ja, fordi det koster 100 kroner at komme ind i den her butik. Jeg er skilt ud bagved, der siger det. Kan I se? Jeg kunne ikke vide, hvad den lå sådan. Men man lærer sine handlinger, og så nakker man flabede butiksmedarbejdere. Men åh, Jens, vor evige frelser, guide os, så vi kan undgå denne forfærdelige trussel. Eller på dansk, hvordan undgår man en screamer-video? Lidt ligesom der findes adblock, som jeg har fattet eksisterer, så findes der desværre ikke screamer-block. Og derfor, fordi jeg er det flinke mennesker som jeg er, derfor har jeg til mig at give nogle tips på, hvordan du kan undgå en screamer-video. Selvom de fleste af jer nok kender de her tips i forvejen, men for satan, lad os gå igennem dem alligevel. Nummer 1. Læs kommentarerne. Hvis videoens kommentar lyder noget i retningen af... Damn, jeg fik et chok. De spøgelser kommer sgu ikke ud af mit hoved de næste par uger. Så skal du sikkert forberede dig på at se et skræmmende spøgelse. Og mens du er dernede, så kig lige efter, hvor mange dislikes videoen har, for dem har screamer-videoer et par stykker af. Nummer 2. Skru ned for lyden. En af de ting, som gør en screamer-video mere sådan jumpy, er, at den altid indeholder et rigtig højt skrig. Så hvis du ikke hører det høje skrig, så er det i princippet bare en video med et mærkeligt billede, der pludselig bare popper op. Meget ukreativt. Og nummer 3. Kig i beskrivelsen af den her video for et link til flere tips. Jeg gider ikke til at sige dem alle sammen op, så I kan også gøre lidt arbejde selv. Fordi så flink er jeg. Men lad mig prøve at spørge jer publikum. Synes I, at screamer-videoer skal bandes eller ej? Og hvorfor synes I det? I kan bare skrive jeres svar ned i kommentarerne.
Alt i alt så synes jeg selv, at screamer-videoer er næsten direkte latterlige. Udover at skræmme dine sjove venner og risikere deres helbred, så er screamer-videoer ikke så meget mere end en dude, der havde et par ekstra timer sit liv og valgte at være en smule uproduktiv. Men selvfølgelig, hvis du synes, de er sjove, jamen jeg dømmer dig ikke. Du skal bare ikke komme til mig, når du ikke længere kan sove om natten. Og det var selv, hvad jeg havde for i denne gang. Husk du som altid at kommentere, rate og subscribe, og hvis I ikke er blevet fuldstændig... Ikke det? Nej, pis. Så hvis I lige vil have mig undskyld, jeg skal lige tage et pus... Jeg prøver at der. Jeg tager lige pus på kameraet. Screamer-video bliver... Ah, fanden. Det er med BL ved siden af hinanden. Det er ikke så smart. Ja, det... Jesus.